Gramse Spektrum. Og så er det endnu en gang blevet tid til et afsnit af Gramse Spektrums oversigt over sætninger, du aldrig må sige 2 timer, før du skal på date. Oh. Nå, det tør jeg nok. Hej, og velkommen til Filmkanalien. Efter den verdensomspændende succes med science fiction-komedien Men in Black, har Columbia Pictures haft enormt travlt, og de er allerede nu klar med opfølgeren Mænd i Brunt. De er det hemmeligste blikkenslagersjak i hele universet. Deres mission er at ordne forstoppede toiletter. De er din første. Hvem er I? Vi arbejder for Axels Blikkenslager Service, afdeling 6. Der findes da ingen afdeling 6. Sidste. Tag dine bukser på og gå væk fra de totalt smadrede toilet. Og eneste udvej. Tag den op med hånden, så skyller jeg. Nej. Tag den op med hånden. Nej. Nu! Har du nogen idé om, hvor meget det stinker? Mænd i Brunt. De er her for at beskytte menneskeheden mod alverdens lort. Hør også soundtracket. Her kommer mænd i brunt. Mænd i brunt. De så lettet ikke kan skylle. Hvis toiletvandet står helt op til dine baller, så ring til MIB, for vi kommer når du kalder. Klædt i brunt tøj og brune solbriller. Vi er ikke bange for at få lort på vores naller. FHB på tøjet, det er hvad der sker. For en mand i brunt i vores job, der ser vi ret mange WC'er, der er ret fulde af vand, stoppet med bleer og toiletrulle. Du synes måske det er et lortejob, men vi synes det er fedt at være pøllernes fjende nummer 1. Vi kommer mens toilet sidder stadig er lun, for vi er MIB. Mænd i brunt. MIB, vi er MIB. Så lad det ikke kan skylde. Her kommer mænd i brun. Vi er MIB, vi er MIB. For at fjerne fylde. MIB. Hold kæft, en ordentlig krabat. Svupper, tak. Fjern pøl. Med det der, så ringer du til MIB, for vores værktøjskasse er fyldt op med high-tech blikkenslager grej. Sig farvel til lorten, pille bye bye. Brrrrup. Hey, hey, det synes jeg var en latterlig slutning. Hvad? Du var super tjekket op til dem, så blev du overdrevet barnlig her til sidst. Barnlig? Det blev barnligt. Det var Ragamuffin. Det blev totalt barnligt. Det var Ragamuffin. Det var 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 barnligt for helvede. Jeg er ikke barnlig. Det er du også. Stop! Ah, jeg hører ikke, hvad du siger. Blablabla. Det jeg siger, det er altid 1000 gange mere rigtigt end det, du siger. Det jeg siger, er altid 1000 gange mere rigtigt end det, du siger. Rewind! Bring back the beat selector! Hop, hop! Come down, selector! Jeg har altid ret! Blah, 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 blah! Come down! Bytte, bytte, købmand, bytte alt det om igen! Nap, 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 nap. Mænd i Brunt er en fantastisk dejlig film, der både er spændende og fyldt med scener, der er rigtig spændende at se på. Det var alt for Filmkanalien for denne gang, men som I jo nok ved, så har jeg for vane at afslutte et hvert program med lige hurtigt at spise noget på en skide underlig måde. I dag skal ikke være nogen undtagelse, og derfor har jeg taget 3 røde pølser med i studiet. Jeg vil nu spise de her røde pølser på en meget underlig måde, så hvis du hører til en af dem, der ikke kan tåle at se nogle røde pølser blive spist på en absurd måde, så skal du nok enten slukke på dit fjernsyn, eller i hvert fald holde dig for øjnene. Gramse Spektrum.